Akupunktur har betydet rigtig meget for Lilian. Hej Lilian. Velkommen. Tak skal du have. Hun får jævnligt stukket nåle i sin krop på Furesø Akupunkturklinik hos Anne Johannesen. Grunden til, at jeg valgte akupunkturbehandling, var, at jeg igennem 5 år havde haft kronisk blærebetændelse. Og jeg kunne ikke mere tåle penicillin, så derfor måtte jeg finde en anden udvej. Og det blev så akupunkturbehandling. Jeg havde blærebetændelsesanfald 7-10 gange i løbet af året. Efter 10 behandlinger med nåle, kinesisk urtemedicin og kostomlægninger var blærebetændelsen væk. Der er lidt slim i den nedre del af tungen der. Det er jo så den nedre del af os, ikke? Men det er ikke så galt, så det er kun lige lidt. Så det er bestemt pænere, men det går jo også meget godt med blæren stadig. Der er stadig ikke nogen symptomer på tyngde eller noget dernede. Nej. Det er et halvt år siden, jeg holdt op med akupunkturbehandlingen, og jeg har ikke haft noget tilbagefald siden. Gør den ondt herovre? Ja, jeg kan godt mærke det. Gør den ondt her? Ja. Jeg kommer her nu, fordi jeg har allergi og har nogle problemer med nakke og skulder. Stor tiltro til kinesisk naturvidenskab. Derfor bliver jeg ved med at komme her. Det tror jeg er godt for mit helbred.